tænkt, at jeg kunne bare kunne tage hjem lørdag. Sådan. Og så havde vi misforstået hinanden, fordi så tænkte så kommer hun og hjælper i lejligheden lørdag og tager hjem om eftermiddagen eller om aftenen. Det gjorde hun om morgenen. Ja, jeg kan lige så godt tage hjem med de andre om morgenen. Jeg skal jo alligevel bare hjem. Jamen, kommer så slet ikke ser? Nej, den kommer jeg ser på et andet tidspunkt. I januar. I januar. Jamen altså. 2,5. Hun... Hvis du sover på hotel, hvad? 2 kilometer derfra eller sådan noget. Kunne da godt lige. Ja, mor, det Kan vil du også være sige. klar til at tage imod mig klokken 8? Klokken 8. Altså, jeg stod inde på Østerbro klokken 9, så det kunne Så har du heller ikke været klar. Nej, men det kunne jeg måske godt have lavet en anden aftale. Så ja. Ja, mor. Far, det synes du også er for dårligt, ikke? Jo. Det tør jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Han siger mellem dem. Så ja. Så det, Jeg skal nok komme over og se den så det lejlighed. der den 26. hvor du har spurgt, hvor skal du hjem, og du kan da godt lige blive og spille og sådan noget. Nej, det er ret bare at komme hjem. Så bare hjem. Ikke også, mor? Jo, det er rigtigt.